Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vil jeg lige sige noget. Det er fuldstændig underordnet. Jeg har simpelthen fundet ud af, at jeg tog fejl. Og hvad man ellers skal tage fejl af, det ved jeg simpelthen ikke. Men jeg ved bare, at undskyld for det. Og ja, der er et eller andet, der gik ravruskende galt. Det er fandme, min hjerne den er fucking kogt. Altså, det er fandme 38 grader, eller... Ja, det føles det i hvert fald op i min hjerne. Så det, der skete for noget, ja, her for noget tid siden, den video der, den er slettet nu, og ja, mere eller mindre, så vil jeg sige, det er en fejl. Undskyld for det. Undskyld for det hele. Undskyld for alt. Undskyld for 100.000 ting. Okay. Det er sjovt nok. Men den her video går med at sige undskyld. Selvfølgelig gør den det. Det her er bare noget pis. Den her, den ligger ud over det hele. Jeg fatter bare ingenting. Nå. Ja, jeg kom til at tage fejl. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men jeg skal have et større stativ, eller så skal jeg bare sætte derpå, og så bare gå rundt med den. Sådan ligesom jeg gør sådan her. Og det, der lyder til at være biler, der kører udenfor, selvfølgelig, fuck that shit. Fordi der er nogle fucking biler, og fucking lastbiler, og fucking traktorer, og jeg ved fandme ikke hvad, der kører rundt i den her by. Fordi de skal høst. De skal fucking høst. Altså, kan I ikke bare ud, når man tager by, og gå derude, så det ikke larmer, når man skal sove. Selvfølgelig, jeg vil sige mange gange undskyld, fordi at jeg har taget fejl. Det er også sådan med alle de der damer, for helvede, jeg kan fandme ikke finde rundt i lortet. Nej, det er... Jeg driller. Det kan man faktisk seriøst. Det er den 1. juni, og altså snart op til min fødselsdag. 3 dage, og der skal fandme komme noget fucking regn. Bare ikke på min fødselsdag. Der skal bare fucking komme noget regn. Altså, hvis I kan give mig ret i det. Man kan jo, det er så tørt, at man kan stryge en tændstik og smide, så der går ild i græsset. Altså, det er jo sindssygt. Syg, skal jeg prøve det? Så, det er en dum idé, nej. I hvert fald, så skal jeg, skal jeg sige mange gange undskyld for det. Og selvfølgelig, man kan nogle gange ikke finde rundt i alt det her damehejs. De der piger der, altså, jeg har lyst til at bare at, altså, væk med dem. For helvede, altså. Ej, jeg har ikke lyst til at skyde dem overhovedet, ikke. Altså, væk med dem. Man burde bare tage en eller anden pille, så man kan glemme damerne, man kan glemme det hele. Altså, ikke nogen piller, man kan dø af overhovedet, ikke. Noget, man kan, ja, tværtimod få, glem det. Så, ja, i hvert fald, så er det den 1. juni, 2 dage til min fødselsdag, og altså, det er lækkert, hold kæft, hvor er det lækkert. Det skal bare regne 60 mm, 70 mm, 100 mm. Jeg vil ønske, det kan godt være, at det er lang tid siden, det har regnet på min fødselsdag. Men det skal fandme regne. Bare ikke på min fødselsdag. Okay. Hørte I lige mig selv sige fødselsdag? Det var det, jeg sagde. Men der er pisseblænsen. Jeg ved ikke helt. Men altså, så varmt som det er, det er jo nærmest ulideligt, mand. Fuck, man. Man kan gå nøgen rundt i sin lejlighed eller fanden. Altså, det er bare fucking sygt. Og nu kommer min nabo hjem, selvfølgelig. Han har været hjemme, men han er ude at køre. Men ja.
Altså, realiteten vil jeg sige undskyld. Jeg har forbyttet noget, så derfor så undskyld til jer. Undskyld til dig, undskyld til alle, undskyld til Satan, undskyld til helvede, undskyld til ja. Sådan det. Undskyld til jer alle sammen. Jeg får snart ondt i mine fingre, så holder jeg kraften sådan her. Men i hvert fald, så går den her video med at sige undskyld. Og ja, som sagt, jeg har snart fødselsdag. Det er ulideligt. Man kan nærmest smide en tændstik, hvor det bare fuser af. Men tusind tak, fordi I gad at se med på den her dejlige, kolde, fucking lorteværs pis ting. Ej, jeg driller. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Og jeg vil lige til slut sige, husk at følge mine sociale medier, som jeg linker hernede i beskrivelsen. Husk at følge mine venner, som jeg også linker hernede i beskrivelsen. Nu klør jeg mit ben eller min arm. I hvert fald, så vil jeg sige, ingen ringer ind. Husk at tjek min Albert Dyrlunds blog. Husk at tjek, nu sætter jeg mig i min YouTube-stol. Der er noget her, som jeg lige skal have styr på. Bum. Men der er en masse af mine serier, som kommer op på, som også er på min kanal. Og husk, hvis I ikke har gjort det allerede, nu skal jeg lige til at gøre det her igen. Det er fucking irriterende. Sådan der. Hvis I ikke har gjort det allerede, så gå ind og abonner. Og hvis I kan lide videoen, så smid et like på den her video, fordi det betyder rigtig meget for mig. Og undskyld til jer endnu en gang. Og så vil jeg sige, husk, lad være med at gøre det derhjemme. Det her derhjemme. Fordi jeg har fået lov til at gøre nogle ting. Der kommer også snart en LaLandia video og en IKEA video. Så jeg skal meget snart, der skal 3 dage til LaLandia i Billund. Så er I for Billund og omegn, så kom ned og mød mig. Der er det hele. Så yes. Tusind tak, fordi I sad og gad. Skal jeg lave en gade? Ej, jeg bor på en gade. Ej, tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Kan I have det rigtig godt. Mit navn er Dennis K. YouTuberen. Vi ses i min næste video.